findes jo tusindvis af forskellige vitaminer og plejeprodukter, både til ens helse og til ens hud. Men for mig er det virkelig vigtigt, at produkterne er rene. At der er minimalt af animalske produkter i. Selvfølgelig, hvis man tager en fiskolie, det er klart, så er der animalsk i. Og at emballage er bæredygtigt fremstillet. Og det får jeg med de her produkter. Det er jeg meget glad og tilfreds med. De er udvundet på bedste vis. Sunde, rene vitaminer. Og så er alle vitaminerne meget nemme at indtage. Og det betyder faktisk noget, når man skal have 3-4 af sådan nogle kapsler med. Dejlige bivirkninger, som er styrket negle, styrket hud, mindre hæftige hedeture, synes jeg faktisk. Og så bliver håret lidt langt. Jeg kan varmt anbefale. Man kan jo sige, at det her, det er jo det indvores. Og jeg mener jo faktisk helt overordnet, at skønhed kommer indenfra. Meget af det gør i hvert fald. Men der skal også lidt på udefra, ikke også? Og så har jeg altid brugt Dermalogicas produkter til afrensning og cremer til at fodre huden, nærhuden udefra. Og min makeup har været Jane Iredale i masser af år. Så den tretrins raket er jeg meget, meget begejstret for.